Tag med på en flyvetur over et helt særligt sted i Vesthimmerland. Her kan man opleve et landskab, der fremstår vildt og urørt, kun påvirket af stenaldermenneskets aktiviteter. Her ligger en berømt køkkenmødding, som er 7.000 år gammel, helt tilbage til jægerstenalderen. Den blev for alvor opdaget i slutningen af 1800-tallet. Her indleder Nationalmuseet de første arkæologiske undersøgelser af skaldyrsdyngen ved Ertebølle, og de giver afgørende ny viden om livet i stenalderen. Fra da af lægger Ertebølle navn til den sidste periode af jægerstenalderen, og i dag er Ertebølle-kulturen og det berømte fundsted kendt langt ud over landets grænser. Køkkenmøddingen i Ertebølle var oprindeligt 140 meter lang og 20 meter bred og op til 2 meter dyb. Den er ophobet over en periode på 1000 år, hvor Ertebøllefolket efter hvert besøg på bopladsen har efterladt sig skaller, måltidsrester og andet affald på stedet. 500 meter fra den store affaldsdynge ved den gamle kystlinje ligger Stenaldercenter Ertebølle. Det er et 25.000 kvadratmeter stort udendørs oplevelseslandskab, hvor der er skabt helt nye rammer for formidlingen af Ertebølletiden. Her kan de besøgende hen over sommeren gå på opdagelse i forskellige hytter og værksteder, som alle er opført med baggrund i den arkæologiske forskning. Der vil være besøg af forskere, som formidler deres store viden i anlægget. Og her kan hele familien prøve kræfter med livet i stenalderen under kyndig vejledning af stedets arkæologer og formidlere. Man kan gå i stenalderfolkets fodspor og prøve kræfter med jagt, sejlads, flinthuggning og ikke mindst dagliglivet i stenalderen. Et udsnit af en rekonstrueret køkkenmødding fortæller f.eks. om datidens føde. Her afsløres det, at man fra havet hentede fisk og østers, og at man i de store skove kunne jage vildsvin, kronhjort, rådyr, elg og urokse. En rekonstrueret boplads giver eksempler på, hvordan datidens hytter kan have set ud, og man kan opleve, hvordan flint forarbejdes til økser og andre redskaber. Når man går rundt på Stenaldercenter Ertebølle, så kan man ikke lade være med at tænke på lidt mere moderne emner, såsom klima, miljø og biodiversitet. For selvom de færreste tænker over det, så skulle stenaldermennesket også forholde sig til havstigninger og klimaforandringer, der på markant vis påvirkede dagliglivet. Og så bliver man introduceret til områdets stenalderhistorier på den knap 1 kilometer lange gåtur langs Markvejen, der fører gennem det smukke landskab ud til køkkenmøddingen. Stenaldercenter Ertebølle har åbent hver dag fra 10 til 17 indtil den 6. september, så skynd dig til Vesthimmerland. Og rigtig god fornøjelse og god sommer.